Og nu skal vi til Vestegnen, hvor en husejer har oplevet noget meget usædvanligt. Ja, det er rigtigt. Vi står her på Vestegnen i et villaområde sammen med Kurt Jensen. Og Kurt Jensen, du og din nabo har haft en mærkelig oplevelse her i dag. Ja, det er rigtigt. Jeg stod sådan og kiggede ud af vinduet, og der kunne jeg se stort set hele haven på vej ud af havelågen. Både muldvarper, pindsvin, regnorme og myrer. Sådan mylder ud igennem havelågen. Ja, det lyder underligt. Har du nogen idé om, hvad det kunne skyldes? Nej, det har jeg faktisk ikke. Men det var sgu en syd oplevelse, kan jeg fortælle dig. Har du gjort noget ved din have, som du ikke plejer at gøre? Altså, jeg har jo sprøjtet den, men det har jo aldrig skadet noget. Ja, det kommer vel an på, hvad man sprøjter med. Ej, jeg har selvfølgelig sprøjtet den med ukrudtsmiddel. Jeg ved ikke helt, hvad det hedder, men det er fantastisk effektivt. Det dræber alt. Med det, der bliver det bare en perfekt have. Du skal bare se, jeg skal bare lige sprøjte den sådan en 10-15 gange mere. Så bliver det den flotteste have her i omegnen. Og så vil folk bare komme forbi og se Kurt Jensens have. Ej, det her det holder sgu da ikke. Kan du slet ikke Mener blive vi bekymret seriøst, for eller at sprøjte så meget med sådan Han nogle kan jo gifter? ødelægge drikkevandet. Vi har vist lidt problemer med teknik. Vi vender tilbage til Kurt Jensen senere i programmet. Nu skal vi til Vandløse, hvor en mand er ved at drukne i sin egen succes.